Kongens fald. Copyright 1916 By Johannes V. Jensen. 4. oplag. Trykt i alt i 14.250 eksemplarer. Gyldendals Forlagstrykkeri. København. Mikkel. Vejen bøjede til venstre over en bro og ind gennem Serritslev by. Grøfterne lå med mørkt græs og gule småblomster. Udover markerne hvilede hist og her en hvid blak, en blomstertåge i skumringen. Solen var gået under, og luften stod kølig klar, skyløs, men uden stjerner. Der kom Hølles kørende fra landet ind i Serritslev by, langsomt og gyngende på den vanskelige vej. Som det listede afsted i tusmørket ind gennem den snævre landsbygade, lignede det et stort tottet, lavbenet dyr, der trisser er fordybet i betragtninger og snuser til jorden. Læsset holdt uden for Serritslev Kro, de svedige heste vendte hovedet tilbage og smagte på biselet, de kunne nok lige stå. Kusken lindede sig ned på hamlen, skred til jorden og gjorde tømmen fast. Så vendte han sig mod bislaget og råbte ind og snød næsen. Er der nogen til færds, kanske? Hvad? Der gik lys i ruderne, havde de tændt lys derinde? I det samme kom en pige frem i døren. Kusken ønskede sig en dram. Mens han ventede på den, blev det levende oppe i læsset, et par lange ben skød sig forsigtigt ned og følte efter hamlen, selve personen lå på maven og grøntede besværet. Ned kom han da og stod og rystede sig, et langt knoglet menneske med hætte over hovedet. Singert, sagde han. Karlen slog den røde dram i sig og hostede behørigt. Om han ellers holdt videre, kusken? De kunne jo altid gå indenfor og tage en snaps mere på følgeskabet. Men da de kom ind i lyset, blev kusken straks stående ved døren ramt af ærefrygt, også den anden tabte sikkerheden. Midt i stuen ved bordet sad 4 fornem krigsfolk af den saksiske garde, der for nylig var kommet til byen. De strålede af klæder, deres røde, spækkede ærmer, deres fjer og skæg fangede øjet som en glædesild. Lænet op mod bordet og bænkene stod sværd og spyd, gedigne våben. Enhver kunne se, at læderstropperne havde et fald, der var kommet ved øget brug. Alle 4 vendte hovedet, men så straks på hverandre indbyrdes igen og talte videre. Pigen bragte 2 krus øl hen til døren og satte et lys på det lille bord der. Hun var knap gået væk igen, før en af knægtene hen i stuen rakte sig i sædet og brast i latter. Se nu til ham der, ham med hætten, det gør godt, hvor det kommer. Han talte tysk. De andre vendte sig godmodigt, men de kunne heller ikke lade være at le. Den lange drak just, han stod op med bøjet knæ, og i det en stor, spids næse tonede ud af hætten over kruset, tog hele figuren sig unægtelig morsom ud. Da han havde drukket, satte han sig roligt nederst, lyset faldt på hans øjne, han plirrede hen til bordet, halvt fornærmet, halvt varmt spottende som en mand, der har filosofi. Da rejste den ene af knægtene sig, gik et par skridt frem i stuen og tog høfligt tilord på sin tysk. Vor lystighed var ikke ondt ment, gør de os ikke den ære at drikke et glas vin? Danke, sagde den lange og gik til bordet med flere skrabud. Før han skred over bænken og satte sig, gjorde han en bøjning mod hver især og nævnede sit navn, Mikkel Thøgersen, studiosus. Så henfaldt han til at pure i håret og slibe håndfladerne op af sine rugkinder. Han hørte 4 navne blive sagt, hvoraf det ene lød dansk, og så et glas blodrød vin brænde foran sig. Og skål, skål. Iraherren. Mikkel Thøgersen drak med anstand og rettede sin stageagtige krop, i det vinen løb i ham. Han skød blikket hastigt over bordet og fikserede den ene af herrerne,
den yngste, der sad med hovedet støttet i hånden. Det var en hvid, tæt hånd uden synlige årer eller knoer, fingrene gravede i det lysebrune hår. Ansigtet var langt, og udtrykket deri fik pludselig Mikkel til at huske en linedanser, han havde set en gang ved et marked, en ung badutspringer, der sad ensom i en krog uden at tage sig noget for, syg vel sagtens. Mikkel huskede det unge, lidende ansigt nu, netop sådanne øjne havde han der. Men Mikkel syntes desuden, han skulle kende ham. Hvem var det? Hvor var det? Han så ud som en adelsmand. På ny stod glasset fyldt foran Mikkel Thøgersen. Han gjorde besked med største høviskhed, adspredt af at huske sig omtoget ved synet af mennesket på den anden side bordet. Der var en mystik om det brune hoved, og se der vendte han brystet til. Armene sad i en påfaldende afstand fra hinanden, det var en ualmindelig rank skabning, han havde. Hvorfor havde han sår? Trækkene var mere egnet til lystighed. Snakken gik, de 4 soldater begegnede Mikkel forekommende. Og Mikkel følte sig fuld af tillid over for disse tyskere, der jo ikke kunne vide, at man kaldte ham for Storken inde i byen. Mikkel sprukkede tysk meget gelasent, men han blev atter adspredt, kunne alligevel ikke lade være at tænke på sit øgenavn. På den anden side vidste tyskerne her heller ikke, at han i en snæver kreds var bekendt som ophavsmand til latinske oder og distika. Hvorfor sagde den unge derover ingenting? Ode Iversen. Der faldt navnet. Så var det ham alligevel. Og Mikkel huskede i samme nu en grå, brystfældig port, en mur og et spir, hjemme i Jylland. Han følte sig selv stå klein og elendig der udenfor. Han havde været der nogle gange. Det var længe siden. Kun en eneste gang havde han set ham, det var altså den junker 8, han havde skimtet ind i gården som en spinkel dreng og tænkt på siden. Han stod derinde i en flok hunde og med en forpjusket falk på tommelfingeren. Og nu sad han her, højvoksen, smal som en pige. Knægtene smålå. Mikkel Thøgersen tog sig sammen og drak igen. Kusken viste sig i døren. Nu kører jeg, sagde han, og dermed satte han en pose og en lille halmkurv fuld af æg ned på gulvet lige inden for døren, hvorpå han lukkede igen for sig. Det var Mikkels sager, udbyttet af hans tur på landet, der stod hans forsmedelse ganske nøje nede ved døren. Han vendte forvirret ryggen dertil. Men de tyske soldater lå og fik en idé. Æg var jo aldrig afvejen. Mikkel flyede af æggene fra sig både glad og fornedret, og de blev drukket alle sammen, som de variabel 8 Iversen ville ingen have og sagde fremdeles ikke noget. Nu sad Mikkel Thøgersen på bænken, hed og flov og venlig, den lækre vin befriede hans tynge, og dog følte han sig ubodeligt mismodig. Hans sjæl fløj de sorgløse herrer i møde, og samtidig beholdt han en frygt for at være dem prisgiven, og hele hans humør begyndte at svømme og vugge i rytme. Han skottede stjålen til junker 8, forelsket i ham, mistroisk, loverne kendte han ham mon ikke? Nej, gid han alligevel ikke kendte ham. Den ene af de tyske knægte havde skår i overlæben slet dækket af skægget, han kunne ikke tale rent. Mikkel Thøgersen hørte hans utætte snak og morede sig vemodigt. Han blev varm af alt, hvad han så og hørte. Og medens vinen og velværet løste hans sind, forhærdede han sig under neden. Han følte en rå kulde stige i sig, men han holdt den i bunde og samlede sig. De 3 tyskere sværmede henne ved skænken. Mikkel Thøgersen og 8 Iversen blev ene tilbage ved bordet. Ingen af dem sagde noget, og Mikkel søgte at gå i sig selv. Han så ned i mørket mellem bordet og bænken og fornam en bitterlig ensomhed. Men han ville slå sig til tåls. Han sukkede og trak sine rifter af ben ind under sig.
Han tørrede sveden af panden og kom i orden. Ode Iversen sad og drejede sit bager rundt. Han så fremdeles ud, som han var syg. Da knægtene kom igen med nyopdagede drikkesorter, skikkede Mikkel Thøgersen sig mere samlet. Han drak forstandigt og uden uro. Nu svirrede de alle sammen tæt og tænkte ikke på andet. Ode Iversen tømte bæret så tit det blev fyldt, undergik ikke fjerneste forandring derved. Klaas, ham med skåret i læben, stemte op med en sang. Det lød ikke så lidt besynderligt. Mikkel Thøgersen tog et af de vældige tohåndssværd og vejede det prøvende i hånden. De viste ham tagene. Hver gang den vasse åd vendte imod ham, trak det ondt som en iskold vind ned gennem hans ryggrad. Det undrede ham. Han var nu ellers ikke bange for kniven. Og Klaas sang. Vært, ich den erschossen. Erschossen auf breiter Heid. Man tragt mich auf langen Spießen. Ein Grab ist mir bereit. So schlag man mir den Pumerlein pum. Da ist mir nunmal lieber. Den allerpfaffen gebrum. De halve af ordene sivede ham ud i skægget. Og man opvartede med krigshistorier, om fægtninger her og der, huigt, om sejr og dødsfarer. Heinrich, husker du den blonde Lenore? Råber så Klaas ellevild. Jo, Heinrich mindedes Lenore. Historien haglede øjeblikkeligt fra hans mund. Klaas og Samuel vendte op og ned på sig selv af latter. Men Mikkel Thøgersen tav og krympede sig under dette vejr af åbenmundethed. Han skelede over til Ode Iversen, og han alene blev et smil ved ære på det unge, hårdmodige ansigt og et umærkeligt træk ved læberne, som havde junker ottesporet en modbydelig lugt. Mikkel havde møje med at få sit vejr. Han strøg sig atter over ansigtet. Men Heinrich fortalte væk. Ode Iversen drejede sig fra bordet og slog det ene ben over det andet. Da historien endelig var over, blev der ganske stille, som om man havde mærket forstemtheden. Måske følte Ode Iversen, at pausen skyldtes ham. Han vendte sig mod bordet som for at stå ved sin mening og søgte stift fortællerens blik. Heinrich så ganske betuttet ud. Men nu skar Samuel igennem med en anden historie. Han var ikke ung, det var ikke om kærlighed. Han fortalte men om en vis sindssyg slagtning. Han havde været med til en gang, hvor de trådte tarmene ud af folk med støvlehælene og kvalte dem i deres eget møg. Denne beretning gjorde luften i stuen ligesom mere rå og frisk af ånde. Klaas kom med ivrige kenderspørgsmål. Mikkel Thøgersen morede sig pludselig over hans løjerlige talefejl. Han hævede næsen og brast i grin gro. Da så Ode Iversen trævendte op og trak halvt nødtvungen på munden, og endelig rakte han også halsen mod loftet og lå. Hans latter lød som en skralde. Så, der holdt han op og sad indesluttet som før. Lidt efter tog de afsted for at slippe ind i byen, inden portene blev lukket. Da de kom udenfor, følte Mikkel Thøgersen igen afstanden mellem sig og soldaterne. Han holdt sig tilbage og tog afsked, så snart de var nået inden for Nørreport. Landsknægtene gik videre ind i byen. Mikkel stod og så lidt efter dem, inden han tog til venstre for at komme hjem. København ved nat. Mikkel Thøgersen boede i et hus, der lå lige over for palisadeværket mod Pustervig. Der delte han værelse oppe på loftet med en anden student, Ove Gabriel. Ove sad oppe ved et tællelys og studerede som sædvanligt. Da Mikkel trådte ind, han så op fra papirerne og læste straks videre. Mikkel smed sig for den anden bordende og ragede nogle af sine kolleger hen foran sig. Det var da han kom fra i morges. Og ingenting havde forandret sig siden. Mikkel pustede.
Da så Ove Gabriel frem på ham og fejede langsomt sin hule hånd forbi ansigtet. Du har drukket, sagde han. Han bare slog fast, at Mikkel havde svirret. Og han kunne blive ved at se med sine runde moralske øjne uden at blinke, eller uden at de løb i vand engang. Mikkel Thøgersen havde haft dette uomskifteligt laudable ansigt foran sig i 3 år. Ove Gabriels talende tavshed havde siddet til doms over ham til enhver tid. Ove Gabriels retfærdige øjne ville flytte sig efter ham og stikke ham med forbehold, med lovlig ondskab, til han visnede på stolen. Om lidt ville Ove Gabriel bemærke, erandre, at det er mit lys, vi studerer ved. Mikkel Thøgersen rejste sig, åbnede tavluen. Han var så høj, at han kom til at rage ovenud med hele overkroppen. På den måde plejede han at gøre sig usynlig for Ove Gabriel. Og luften var sval, stjernerne strålede højt over hovedet. Til begge sider skød stråtænder ryg som dyr, der sover med hovedet gemt. Nede i gaden vankede vægteren med sin lygte og løste op af de lugtedøre. Men ude på den anden side bjælkeværket glittede vandet, en stjerne spejlede sig inde mellem sivene i graven. Landet lå stille derude i mosgrønt mørke, langt ude for søerne kom en tæt myldrende musik af frøerne. Byen var falden til ro. Vandet slikkede dæmpet mod stolperne i graven. En mjavskat vonnede sig langt borte på et eller andet tag. Mikkel Thøgersen drejede sig i sit hul og så med ryggen stærkt bøjet tilbage op mod skorstenen og stjernerne. Han svimlede, det var som gled han ud med begge sine nøgne fødder på et bundt knive. Men det var ham tilpas, han kunne ikke holde sin pine ud. Bedre var det, om han hang i et reb midt oppe under himlen, så ville stillingen måske svare nogenledes til hans indre svimmelhed. Mikkel vendte sig og lænede armene mod det kolde tag. Susanna, tænkte han. Susanna. Og hans hu var så blød, at alle stumme og livløse ting rundt om syntes at få ånde og hjerte. De døve huse holdt sig stille, men udtrykte idel godhed, stjernerne glippede bevæget. Der bankede en puls i den blide stilhed. En krusning løb over vigen, selve den dunkle luft syntes at fare sammen som et væsen, der mindede sin hemmelighed og sin skæbne. Men blot fordi Mikkel havde tænkt navnet, blev han fattig i sjælen, han fnøs og rettede sig. Tys. Nede i byen lød stemmer. Råbene medbragte en forestilling om oplyste rum og om noget, der nu foregik. Mikkel Thøgersen trak sig ned i kammeret igen. Ove Gabriel stod nøgen på gulvet, færdig til at gå i seng. Hans øjne talte om fuldbragthed. Han lyste som en stille vokskærte. Du er slemt mager, det er sært. Sjælen vil blive i dig, sagde Mikkel og smålog tierne. Han så op og ned af Ove Gabriels krop, der hang sammen som skåret af en arm, udpint kælveko. Ove Gabriel stak sig under skinfælden, og da han var kommet til leje, foldede han hænderne og afskød et vers mod sin kontubernal. Et nunc extingu lucem, tilføjede han i en mæt tone. Slukke lyset, slukke lyset. Tænkte Mikkel, der skulle ikke mange pust til. Han bøjede sig og blæste prosen ud, tog sig sin pigkæp og famlede ned ad stigen. Ovenover ham lød Ove Gabriels satisfakte stemme, han læste sin bøn. Det var over den tid, da man måtte færdes på gaden, men Mikkel Thøgersen tog sig nu alligevel for lov. Han bøjede rask til højre og ned ad Pilestræde. Men da han var kommet et stykke, tøvede han og stod til sidst stille. Der var ikke et menneske at se, alle huse lå mørke, de tætte træer i haverne hvilede deres løvkroner mod hinanden. Overalt duftede det af udsprungne træer,
lunkent og syrligt som efter en ran. Mikkel gik langsomt videre. Da han kom forbi hjørnet, hørte han dem synge vigilie inde i station Klare Kloster. Stemmerne lød klart og dog morddæmpet, bønligt, som kom de fra fanger nede under jorden. Og Mikkel så krucifixet for sig, som det stod dernede og ragede op, rødt og blåt i halvlyset. Mikkel standsede uden for en have, der lå mellem to temmelig høje huse og med et stakit ud til gaden. Her blev han stående nogle minutter. Løvet knitrede af og til sagte, som var der en dynge, det sank i. Den duggede kant af gavlen skinnede i stjernelyset. Så listede Mikkel nølende videre. Nede omkring torvet var der liv og lys endnu. Det var de fremmede krigsfolk, der ikke kunne holde sig inde, men der var også mange af byens borgere imellem. Mikkel Thøgersen ville dreje om af Købmagergade for at gå hjem, men der mødte han en flok landsknægte, der kom sværmende i meget høj stemning. Der har vi jo vor lærte ven igen, råbte en af dem, og hans lispende udtale var ikke til at tage fejl af. Det var de 4, han havde truffet ude i Særitslev, og et par stykker til. Claes tog ham i armen og ville have ham med, og Mikkel kunne ikke sige nej. De turede så let omkring ud af en båd og ind i en anden, og fik at drikke hver sted. Mikkel havde god vilje til at slå sig løs som de andre, men han kunne ikke, fordi han så, at Otte Iversen fremdeles var mørk og forstemt. Mikkel vidste endelig også, at herrerne kun gav sig med ham, fordi han morede dem. De kom over Højbroplads, og her stødte en spinkel guldhuset Svend til dem og fortalte noget, der syntes at gøre stort indtryk. De tog fart alle sammen op ad gaden, og hele flokken trak om hjørnet til Hyskenstræde. Mikkel Thøgersen blev glemt. Han blev stående lidt og så sig om. Slottet lå mørkt og stille, intet rørte sig uden en jolle, der lå og rokkede i graven ved bropælene. Tårnet derude stræbte roligt tilværs og så sig ud med små, rynkede glugøjne. Mikkel mumlede et par vers af Vergil hen for sig, om den evige nat, om den, der våger. Gå hjem nu, for at ligge og høre på Ove Gabriels snorken. Nej, Mikkel bøjede hovedet og fulgte efter de andre. At de havde ladet ham stå, behøvede jo ikke at sige, at de ikke ville have ham med længere. Der var lys flere steder i Hyskenstræde. Mikkel luskede forbi de lukkede porte og mærkede den særegne duft, som han kendte her, duften af bastmåtter og muskat, der foresvævede ham en idé om indiske karavaner, kamelgødning, tørke. Ud fra Conrad Vincenz båd lød stemmer, og døren stod åben. Mikkel Thøgersen nærmede sig forsigtigt og kiggede ind. Alle herrerne stod rundt i stuen. Det var let at se, at noget særligt var på færde. Mikkel kunne ikke få sig til at gå ind, men han listede til side, så han kunne se uden at blive bemærket. Og der opdagede han en skikkelse henne ved siden af den store vægt. Han kendte den unge 16-årige junker. Det var kongens søn Christian. Mikkel for sammen og blev varm. Han gik et skridt tilbage, rørt og urolig. Og som han så prins Christian der, glemte han ham aldrig siden. Han stod med benene lidt for hinanden. Han var i hvidgrønne hoser og røde snabelsko. Han stod med brystet halvt til, over skuldrene og ned på brystet lå en guldkæde. I venstre hånd holdt han en klase dyre rosiner, af hvilke han nu og da nappede en med den højre hånd og spiste. Mikkel så tydeligt hans fine, glatte mund, der var en sar skygge om hagen, som er mørke skægkim. Men især øjnene forundrede Mikkel sig over. De var små og strammede en kende op mod tindingerne, men de skinnede stærkt. Prinsen havde et stort baghoved, hans hals var tyk og rund. Se, nu vendte han hovedet om mod den henrykt krybende Conrad Vincenz og nikkede. Hans hår var en fyldig mørkerød farve. A.K.
Også jeg er rødhåret, tænkte Mikkel. Hvilken alvor i det halvvoksne ansigt, nej, nu lå han og rynkede øjnene, ligevægt. Besynderligt. Således så et menneske ud. Mikkel stirrede og fik våde øjne, han sukkede ubevidst højt, mens han gav sig hen i dyrkelse. Hvad der videre skete, passede han nøje på. Alle herrerne bevægede sig med anstand om prinsen, alle stod i galant position med fødderne, så gik en frem og fejede sine baretfjer stilfuldt bagud af gulvet, så talte en anden med smilende tænder og bøjede forover. Store bæger blev hævet formelt i vejret og drukket ud på prinsens velgående, og han nikkede ligedan til alle med hagen ind mod brystet. Konrad Vincenz trippede i feber og med glorie om hovedet. Men en var der, som bevægede sig frit om, en pukkelrykket mandsling i spraglede klæder. Når nogen talte til ham, spjættede han sidelængs med det ene ben og svarede rapt op som en mops, der står på bagbenene og bjeffer. Mikkel kunne se, at han stadig bulede sin højre kind ud med tungen, når han havde sagt noget. Engang lå de alle sammen, selv prinsen blottede tænderne, og dværgen bulede kinden voldsomt ud, der lå også Mikkel taknemmelig for sig selv. Hvor stemmerne lød opdragen derinde, afdæmpet. Der var tændt 2 store ambralis. Helt længst tilbage i stuen så Mikkel 8 Iversen. Han stod for sig selv, men lod til at være i glad stemning. Men Mikkel havde ikke meget til overs for ham i øvrigt, lige for tiden. Længe stod Mikkel Thøgersen fortabt og mættede sig med farverne derinde og synet af de frie herrer. Der faldt en lille stråle noget ud på ham også, syntes han. Da der blev opstandelse inde i boden, som om de ville gå, skyndte Mikkel sig til side. Han så hele selskabet sværme muntert ud på gaden og trække lige tværs over ind i den rige Martin Galses båd. Da lagde Mikkel mærke til prins Christians gang. Mikkel drev endnu et par timer om i byen. Langt over midnat så han sine tyske bekendte en gang til, just som de uden at bemærke ham bøjede ind i et berygtet smug nede ved stranden. Det var kendeligt på deres stemmer, at de var hårdt forkomne af svir nu. 8 Iversen var ikke mellem dem mere. Næste dag så Københavns borgere en vogn ride med alle 4 hjul tværs over mønningen af et højt hus ud til torvet. Der var nogen, der om natten havde skilt den af, slæbt delene op på taget og samlet dem igen der. Inden middag vidste hele byen, at det var prins Christian, der havde været mester for det. Drømmeren. Det var langt op på dagen, da Mikkel Thøgersen vågnede. Han lå noget, inden han blev klar over sig selv. Han havde drømt så besynderligt, skønt han ikke huskede noget. Lyset faldt fra tavluen lige ned i det elendige kammer. Skønt Ove Gabriel for længe siden var gået på forelæsning, kunne Mikkel lugte ham. Han trak med væmmelse på næsen. Kunne der ske noget i dag, var det værd at stå op og byde sig fald for skæbnen derude i byen mellem folk. Mikkel tænkte efter. Egentlig var der ikke hændet noget afgørende i går, og dog følte han sine oplevelser så stærkt. Der var blevet rykket i ham, hvad det så betød. Alle værdier var gået endnu mere nedad. Mikkel følte, at han ikke kunne holde sin stilling ud længere. Mikkel lagde sig op mod væggen og grundede med øjnene stift rette frem for sig. Lidt efter krummede han hovedet tilbage og lukkede øjnene. Han var kommet i tanker om Susanna. Næsten i det samme mærkede han en heftig gnavende sult. Han stod op og langede ud efter klæderne. Mikkel havde ingenting. Han levede som spurvene, fægtede hver dag hos Gud og hvermand. Medens han drog sine røde, forhatte læderbukser på, overvejede han, hvor han skulle hen og tigge i dag. Han bestemte sig til at søge uden for byen, hvor folk ikke var alt for misbrugte af studenter og andet pak fra byen.
Det var en dejlig majdag. Mikkel gik rask ud gennem Nørreport. Og så han fik markerne for øje, blev han forvirret af lyst. Han kiggede næsten undseeligt op mod himlen. Jorden gav forårsduft fra sig. Hvad var det, han mindedes derved? Den grønne rug stod langt hen solen, varmede velsignet. Mikkel marcherede frem ad vejen og så sig om til højre og venstre. Det var vist en lykkedag. Han følte sig let og vel tilmod. Ja, det var en lykkedag. Mikkel gik lige på og sad snart bræt bænket i en landgård ude ved søerne, et lyst sted, hvor man satte fulde retter frem for ham uden omsvøb og uden at hælde gudsfrygtigt med ørerne. Manden skænkede frådende øl i kruset til ham og følte sig oplivet ved hans besøg. Her kom der nok ikke lærte folk til daglig i Guds navn. Mikkel skrev sig det bag øret. Da han havde spist og drukket forsvarligt, havde den dag nok i sin plage for så vidt. Mikkel vandrede ind til byen igen i fred med sig selv. Han sugede sine tænder og skottede op mod skyerne, fulgte blinkende en fugl med øjnene og talte latin til sin udødelige sjæl. Pludselig blev Mikkel stående og tænkte sig om. Mon han ikke netop i dag skulle gøre det han så længe havde haft i sinde, gå løs på Jens Andersen? Mikkel ventede sig held af det. Den store magister var fra samme egn som han selv. Jo, i dag skulle det være, nu ville han våge det. Men straks, da Mikkel havde taget beslutningen og sat sig i gang, faldt hans hoved, og han tabte lysten. Under mange tvivl nåede han ned i den gade, hvor han vidste, Jens Andersen boede. Da han stod uden for døren, var al hans mod borte, men han var sat i bevægelse nu og ville have ende på det. Mikkel Thørsen kom ind i en stor stue. Han skimtede folianter på væggene, men der rejste Jens Andersen sig henne fra et bord og kom hurtigt imod ham. Jens Andersen, en lavstammet, bred mand med en vældig pande. Han var iført en skintrøje. Mikkel så på den lange barberede mund, just som Jens Andersen begyndte at tale til ham. Stemmen var lav og klangløs, men Mikkel hørte, at han satte den ned, fordi det nu var en som ham, han talte med, hvad han ville, hvad han hed. Jens Andersen havde ikke god tid. Mikkel Thørsen kom frem med det. Om han kunne få et godt råd. Han ville gerne udenlands og studere, men som altid blev Mikkel hentaget, kørt vingelsyg af de iagttagelser, han gjorde. Han så et langt, tyndt krucifiks af simpelt jern hænge på væggen og kunne ikke lade være at tænke på, om Jens Andersen mon ikke ved lejlighed brugte det til at ave sine hunde med. Han var desuden vant til, at folk modtog ham med en vis forbavselse, som storken. Det gjorde Jens Andersen ikke. Sådan en mand var han altså. Men Mikkel savnede den ellers så beklagelige omstændighed nu. Og i det han talte om at rejse udenlands, stammede han hjælpeløs, svimmel ved tanken om Rom og alt det der fuglefjern søndernede. Han var ellers en smedesøn oppe fra Limfjordsegnen, der stod han så fast. GHM. Jens Andersen slog et slag på gulvet med hovedet lagt skævt til siden. Han var rap og kort i vendingen som en krammer. Mikkel skulede op og så en svær tyrehals, et tætklippet hvidligt nakkehår, og der borede Jens Andersen ham nu igen i synet med de matte øjne. Blikket var høfligt og ligegyldigt, men der var en magt deri, som ligefrem rasede. Mikkel søgte redning ved at gå under og se på mandens store bare ansigt. Huden var farveløs og tæt uden en eneste rynke. Sorte tænder, det var nemt at se, at han var en jyde. Mikkel kunne ikke tåle hans blik længere. Han så som fortryllet hen på reolerne, der løb rundt for ham. Et kvarter efter stod Mikkel Thørsen nede på gaden. Hvad var det så, det var endt med? Jo, Jens Andersen Bæltenak havde akket og snakket om alverdens ting, og til sidst havde han gunstigt overhørt Mikkel.
Mikkel havde svaret som i søvne, men var dog sluppen til at gøre god rede for sin lærdom. Et vers af Horaz havde han dog skanderet forkert, og Jens Andersen havde hugget i luften med sin hårede hånd, sådan, da dansk. Mikkel Thøgersen luskede afsted, våd og krumrykket som en udsmidt køter. Da han atter vågede sit beskæmmede næb ud af hætten for at se sig om, befandt han sig nede på Højbroplads. Her var der som altid megen bevægelse. Mikkel stod ved hjørnet af en port. Han rynkede ansigtet sammen, som om han anstrengte sig med at overveje. I virkeligheden stod han halvt bevidstløs. Skam og skuffelse lå hårdt på ham, og hans indre gigantiske selvfølelse rørte sig som et farligt dyr. Trods en tankefuldhed, der fik ham til at stå musestille, iagttog han alt om sig, ja, de stærke farver påtrængte sig hans syn med en sårende klarhed. En kælling skreg med sild, hudløs stod Mikkel Thøgersen der, skælvende som nylig slagtet kød i den onde luft. Hør, nu trompetede de over på slottet, det gik som en torn over hovedhuden. Mikkel skuttede sig og gik meget nedslået videre. Vindebroen lodes ned inde for slotsborten, og straks dundrede en flok ryttere ud på plankerne, lutter højfornemme mænd. De bragede ud på gaden og bøjede i skarp trav om hjørnet til Højbroplads. Både heste og ryttere lå hældet til siden i svinget, hvor de hoppede latterligt i sadlerne, klik, klik. Sværdene dansede forrygt i stropperne, og de kulørte kapper slog hurra i luften. Mikkel forføjede sig op i byen. Overalt soldater, hestespektakel. Selve Junker Slens kom ridende gennem gaden med sin væbner bagved. Han var i fuldste harnisk. Det storartede jernmenneske drejede hjelmen til højre og venstre med en kejsers værdighed. Visiret var slået op, og de grusomme knibbelsparter glittede i solen. Hesten fnøs ud af skabaraket. Den var heller ikke billig. Mikkel drev byen rundt og summede sig. Gade op og gade nederst. Alle gaderne mundede til syvende og sidst ud mod volden. Indespærret var han i denne arme, skidende by, der var fedtet til med fiskelim og sildeskæl og begjort med munke og svin i alle smøger. Han så op mod himlen for dog at føle rummet frit. Luften var fugtig. Skyerne drev deroppe. Mikkel kom til at tænke på det løse vand og gik ned til stranden igen. Vinden friskede, bølgerne gik muntre og krabbe. Udover det blå, urolige sund fægtede joller sig stundesløst frem og stod på enden og havde travlt. Og pludselig gik der som en tåge fra Mikkels øjne. Han huskede sin drøm. Han havde været på det fjerne hav, og der havde han set et forunderligt syn. Ude i kimmingen skinnede en strålende hvid søjle, ikke mere end en finger stor, men han forstod, hvor uhyre højt den måtte rage op, siden den var så ufatteligt langt borte. Den stod mod himlen som en snehvid top af sølv og lyste. Og en kvart himmel fra den øjnedes en lav glasblå kuppel, som måtte være flere mil i udstrækning, hvis man kom nær til den. Medens Mikkel stirrede ud efter synet fra det tomme vandrende hav, forekom det ham, at der måtte gå en stor flod fra havet ind til byen. Det var en by, og den lå på den anden side jorden. Mikkel Thøgersen begav sig hjemad. Han var ked af at leve mere den dag. Han tog ikke vejen gennem Pilestræde, ville ikke gå forbi stakittet og stirre ind efter Susanna i dag. Han lagde sig på sengen, da han kom hjem. Ove Gabriel var der ikke. Sagtens gik han ud og sang for dørene og vendte de rene øjne i hovedet. Mikkel lå et par timer på sin ryg. Mange tanker afløste hverandre. Henad aften kom Ove Gabriel hjem med posen fuld. Mikkel rejste sig uden et ord og gik sin vej. Da mørket var falden på, befandt Mikkel Thøgersen sig et sted på vejen uden for Vesterport.
Han hørte en rytter komme inde fra byen i galop. Og næppe havde han vendt sig for at se, hvem det var, nåede rytteren ham. Det var Otte Iversen. I et nu var han spring forbi. Han sad foroverbøjet i sadlen og jo ud af landet til. Mikkel stirrede efter ham og hørte, hvor hesten gav sig ud af halsen i firspringet, jord og sten sprøjtede fra dens hov. Rundt om duftede det grønne korn. Aftenen var ganske stille. Frøerne sang og sang i uendelige drømme. Da Mikkel en time efter gik ind mod Nørreport, hørte han igen det vilde hovslag bag ved sig. Han trådte til side og så Otte Iversen komme forbi i fuld firspring igen og springe ind mod byen. Nogle dage efter blev Mikkel Thøgersen, også kaldet Storken, pludselig og uden varsel relegeret fra Københavns Universitet. Det kom ham dog ikke helt uventet, han havde forsømt sine pligter ved gudstjenesten i længere tid. Samme dag så Ove Gabriel på Mikkel som på en anden lægmand. Men Mikkel følte sig befriet trods en hemmelig ond samvittighed. Det første han foretog sig var at lade sit mundskæg stå. Mens den kommende tid væltede ulykker ind over ham, nød, forblindelse, angst, lagde han sig virkelig også en ræverød knibbelspar til, 2 frodige koste, en ved hver mundvig, der hårdnakket groede lige nede. Smerte. Alt hvad Mikkel Thøgersen vidste om Susanne var, at hun hørte til i huset hos den gamle jøde Mendel Speyer, kanske var hun hans datter. Navnet havde været ham bekendt, længe før han opdagede hende derinde i haven. Det stod tit, ofte malet med kridt på husstolperne til lige med sjoflefigurer. Navnet og tegnet blev slettet ud, kom igen og blev slettet ud lige så rask. Mikkel så en dag den gamle jøde komme hjem, og før han gik ind af sin dør, lod han øjnene løbe over hjørnet af huset. Dengang var der dog ingenting. Susanna hed hun. Mikkel havde kun set hende tydeligt 2 gange. Siden efter turde han ikke opholde sig så længe oftere. Han plejede at gå gennem strædet som den, der skal igennem og passer sit. Når han da var ud for stakittet, så han som uforvarende derind. Under tiden fik han et glimt at se af Susanna. Hun plejede at gå ude i de tilgroede gange ved middags- og aftenstid. Haven var fuld af ukrudt, høje skarntyder og vildtvoksende peberrod. De ældgamle abiltræer hældede stammerne til højre og venstre. I hjørnet ud mod gaden stod en mægtig hyld, tæt som et tag. Mikkel havde en anelse om, at den dannede et lysthus ind mod haven, og at Susanna under tiden opholdt sig der. Han havde hørt det pusle derinde bag løvet. Måske sad Susanna gemt derinde og kiggede ud. Mikkel holdt ikke rigtigt af det træ. Og dog drog det ham til sig, fordi han tænkte sig hende der. Om aftenen, når Mikkel gik forbi, så han lys oppe i et lille vindue i gavlen ud til haven. Om natten var lyset slukket. Mikkel gik forbi og så derop. Et stykke skos over for Mendel Speyers hus lå stationen Klare Kloster, og her var der et mørkt hjørne, så Mikkel fandt det lykkeligt at stå ret op og ned i om aftenen og natten. Han kunne øjne vinduet derfra. Og her stod han pinsedags aften sent, da der var kommet ro i byen. For byen havde været af lave. Da solen stod op, var gildet begyndt. Hele byen havde fejret pinse med dans, klang, drukkenskab og musik. Ude i haverne norden for byen stod majstængerne så tyk som en skov. Hvert eneste saligt menneske sværmede deromkring. Det gik skummel til med drik og fortæring. De tyske soldater havde slået sig løs. Det kan være, de havde yppet livsånderne, før de skulle i krigen. Mikkel Thøgersen havde våget sig ud i den glade strøm, men han var straks blevet årsag til jublende opløb. Drengene kendte ham,
og nu havde han tilmed lagt kappen og hætten. Hans røde ben var synlige i hele deres eventyrlige længde. De gjorde ham til genstand for kultus, ungdommen, de dansede om ham og sang en taknemmelig vise. Mikkel skred afvejen og gemte sig bort inde på stationen Nikolaj Kirkegård. Her lå han det meste af dagen i en tæt frodig krog mellem gravene og lod solen skinne på sig. Der var stille rundt om, fuglene pibede, og fluerne fløj hid og did. En glente kastede sig ud fra en glukhøjt oppe i tårnet og rejste væk ud i landet. Mikkel lå ørkesløs på ryggen og sank dybt ned i græsset og ukrudtet. Han rev stænglerne over på en plante, der stod ved hans hoved, og så, at der var gul saft i den, han stak friske spirer i munden og tyggede på, rullede græsstrå sammen i fingrene, og tiden forvandtes. Byen levede rundtom, og til klanghøje glædesråb langt borte. Da det endelig blev mørkt, listede Mikkel ud af byen og bjergede sig et måltid mad i en enfoldig bondegård. For hver bid, han sank, var han klar over, at han bedrog, siden han nu ikke læste længere. Og nu stod han her i den stille, svale naturvidenskabelige byen var kommet til ro, og Mikkel vågede som det dybe sus, der bliver i ørerne, når al anden lyd er forstummet. Natten var fuld af duft fra de dukkede haver. Det var meget lyst, månen var ved at komme, det lysnede i øst over haverne. Der kom nogen oppe i gaden. Mikkel hørte skridtene nærme sig, han troede først, det var vægteren. Men snart skelnede han sporeklieren. Mikkel ville ikke se så nær ved Mendels hus, han trådte ud af skyggen og slendrede ned ad gaden. Omtrent ved Østergade blev han indhentet af ham bagved. Pludselig blev skridtene hurtigere, og Mikkel fik et håndslag på skulderen. Han vendte sig og så til sin forundring, at det var Otte Iversen. Så kendte han ham alligevel. Hvad mon nu? God aften, sagde den unge junker dæmpet og med venlig fortrolighed. Er det ikke Mikkel Thøgersen? Jo, det var det. Vi var sammen derude i Serritslev forleden. Og jeg har jo også truffet dem siden. De spåsøger en aftentur, ja. Vejret er dejligt. Jeg ved ikke. Han talte sløret og med en egen mildhed, som havde han været længe alene. Han blev stående og bøjede sig en smule for lejen. Det svage nattelys strejfede knappen på hans dolk. Ja, det er snart for godt vejr at sove i, sagde Mikkel. De kunne, når de alligevel går ude, skal vi følges ad en tur. Det havde Mikkel ikke noget imod, og de gik af Østergade ind gennem byen. Jeg kender jo ikke nogen videre her i byen, vedblev Otte Iversen, at danske er værre. Nej. Mikkel mente, det kunne have sin rimelighed. Han tav, og de fulgte sig helt op til Fru Kirke uden at sige noget. Otte Iversen rømmede sig. Har de ikke lyst til at følge med hjem, hvor jeg bor og drikke et bager vin? Han talte i en anden tone nu, koldere og som det lød mismodigt. Mikkel så ingen grund til at sige nej, og de gik hen et sted i Vestergade, hvor Otte Iversen lå i kvarter. Huset var lukket. Vi kan ikke komme ind uden at banke dem op, sagde Otte Iversen henvendt til sig selv. Men jeg har en kande mjød ude hos hesten. De gik over den månelyse gård og kom til et stort skur med halvtag. Otte Iversen stødte døren op. Det er mig, sagde han, da en karl sprang op fra sit halmleje. Tænd os et lys. Karlen skævede til Mikkel, da han havde tændt lys. Det var et stort staldrum, men der stod kun en eneste hest i et af spiltårne. Otte Iversen gik op og klappede den og puslede lidt ved den. Læg du dig kun igen, sagde han til karlen.
Han rakte hen i en krog og fandt en lang træstol frem, klappede låget op og kiggede i den. Jeg opholder mig for resten mest herude ved min hest. Vi kan vel godt sætte os på truget her. Der er en slurk endnu. Det er den brede ende af kanden, der er tilbage. Vær så god. Mikkel drak, og den stærke mjød smagte forførende godt. Den løb ud i ham. Han blev øjeblikkelig varm. Ode Iversen drak en lang slurk efter ham. Så sad de der side om side på truget. Kalen, der havde smidt sig i halmen igen, sov allerede dybt. Hesten nippede op i hækken og tykkede så stille. Lysestumpen brændte i sin klemme på væggen. Dødstille var der rundt om. Gården lå hvid som af nyfalden sne uden for døren i måneskinnet. Det var over midnat. Mikkel listede sig til at se på Ode Iversen. Han blev mere og mere underlig ved ham. Men der var ikke andet at spore på hans ansigt end pinlig fortænkthed. Han kneb munden sammen og stirrede ned for sig. Her er meget lummert, for Ode Iversen endelig op. Skal vi gå udenfor igen? Men lad os drikke ud først. De tømte kanden og gik. Ode Iversen skød døren til. Lidt efter var de ude ved bymurene. De bøjede til højre og blev ved at gå langs med dem, fremdeles tavse. Men Ode Iversen kunne ikke blive ved at tie. Og ja, udbrød han spøgende, og Mikkel så ham vende sit smilende ansigt op i månelyset. Her går vi i det skønne majvejr. Om 14 dage er man måske færdig med alting, både måneskin og alting. Mikkel så forbavset på den unge soldat, der var standset med et sæt, som om en skælven havde overfaldet ham. Tror de, jeg er bange for krigen, vi skal i? Sagde Ode Iversen og gik igen. Det tror de vist ikke. Men sammer, ja, de er måske ender så gift, eller er de forlovet? Nej, sagde Mikkel næsten skrækslagen og virrede med hovedet. Kunne de da forestille dem, de var forlovet og skulle afsted? Jeg er forlovet. Jeg er rejst fra en pige, og før jeg tog afsted, lovede hun mig at vente på mig, om det så varede aldrig så længe. Mikkel turde ikke røre sig, så ilde tilmodet blev han over Ode Iversens forlegenhed og den bespændthed, han åbenbart pejnsag. Hun hedder Ane Mette, sagde Ode Iversen noget efter ganske sagte. De gik videre i tavshed. Men da Ode Iversen talte igen, var hans stemme varm og svag. Det var fordi han havde fået sagt navnet før. Jeg er oppe fra Jylland, fra en lille herregård ved Limfjorden. Han hostede uroligt og ventede, til stemmen var sikker igen. Min fader er død for mange år siden, min moder har gården. Han tøvede, betænkte sig tydeligt nok på at fortsætte. Mikkel syntes, han burde give sig til kende. Men hvorfor skulle han så endelig det? Han sparede før Ode Iversen for ærgelse ved at lade være. Mikkel tav. De kom forbi Nørreport. Vagten spankede op og ned med hellebarden i armen. Han stod stille og spejdede mistænksom efter de 2 nattevandrere. Vi har kendt hinanden i over 5 år, sagde Ode Iversen, lige fra jeg var dreng. Min moder vidste ikke noget om det. Det gik så underligt til. Jeg holdt meget af at ligge og sejle i åen i en lille båd, jeg havde, og på den måde kom jeg helt ned til stranden. Hun bor i et hus dernede ved fjorden, hendes fader er fisker. Der var det, jeg så hende første gang. Hun var 14 år og næsten voksen, så jeg hende flere gange siden. Og så hentede det, at vi lå og mede fisk i åmundingen en gang. Jeg kunne godt få hende med ud i båden en tur, når jeg kom derned. Ode Iversen tav lidt og hentede vejret.
Mikkel kendte fiskeren særdeles godt, det var jo Jens Sivertsen. Ane Mette havde han set næsten daglig, men som lille pige. Da havde hun gul hår og var rød og hvid som alle småbørn. Men hvordan hang alt det sammen? Så lige med da vi ser os om, er vi drevet fra land. Fortalte Otte Iversen videre i betydelig sindsbevægelse. Jeg havde nok mærket, at det blev dybt, men aldrig tænkt over det. Vi lå jo og kiggede ned i vandet. Vi var dreven fra land. Jeg farer til med stagen, der var til båden, og vil støde den i bunden for at komme ind, så kan den ikke nå. Otte nikkede nervøst. Det var fralandsvind. Og der var ingen af øjne. Jens Sivertsen, fiskeren, bor længere oppe, og hjemme var han jo heller ikke. Hvad skulle vi gøre? Vi var så bange først, at vi ikke kunne sige et ord, ikke engang råbe om hjælp. Men da jeg så, at båden blev ved at drive ud af, og der blev langt til land, skreg jeg så længe jeg kunne. Vi gav os begge to til at græde og klage os. Båden hældede og skulpede, fordi vi sprang, så fortvivlede vi variabel. Det er et under, at vi ikke fik den væltet og kom i vandet. Jeg kunne ikke svømme dengang. Min fader døde, mens jeg var lille, så jeg har lært alting sent. Nu til sidst blev vi jo trætte af at skrige og få krampe. Ret kloge var vi jo ikke dengang i det hele taget. Vi satte os ned hver på sin toft og græd og græd. En gang imellem, når vi så op, og landet var blevet mindre for os, tog vi på vej igen, så længe til vi blev stagåndet og trætte. Det var en forfærdelig fare. Vi faldt vist i søvn i båden en gang imellem, så meget vi græd. Nok af det, vi blev ved at drive væk. Men til sidst nåede vi jo over til Salling på den anden side. Otte Iversen åndede dybt ud. Samme dag satte en fisker os over igen. Så gik der endda 4 år, før vi gav hinanden vor tro. Det var nu i foråret. Men vi er jo blevet voksne begge to nu for længe siden. Han tav. De var kommet til et åbent månebelyst sted foran muren. Otte Iversen pegede på en sten. Skal vi sætte os lidt? De satte sig. Der var mere, Otte Iversen skulle have sagt. Han sad i tanker. Mikkel vidste ikke noget at bemærke. Han så, hvor rådvild herre Otte sad og borede med en finger i en af slisserne på knæet. Der er ingen forskel på ham og mig, tænkte Mikkel. Vi har det ens begge to, Gud bedre, og vi er ens. Men jeg må ikke få hende, sagde Otte noget efter, dybt nedslået, eftertænksomt, stædigt. Min moder sætter sig imod det, fordi det er under min stand. Jeg kan ikke få gården, hvis jeg gør det. Så hørte jeg, at kongen lavede til krig. Om jeg så skulle begynde allernederst, der var en udvej. Otte Iversen havde nu sagt, hvad han kunne sige. Resten, menneskets fortærende længsel efter den pige, hvis navn han næppe formåede at udtale, hans blods sygdom, fattede Mikkel gennem sympati. Hvem ved, hvad lykken kan have til en, sagde Otte Iversen i en træt tone. Han hældede sig forover med de sammenlagte hænder mellem knæene. Gården er gammel og forfalden, vedblev han rusten i mælet. Der er ingen skik på nogen ting. Han forgysende sammen og gabede højt. Skal vi gå? De gik. Månen var blegnet på himlen, solen ville til at komme. Der begyndte at lægge sig en tynd, rosenrød tåge over byen før gryet. Mikkel kunne mærke på Otte Iversen, at han fortrød sin meddelsomhed nu. Han sagde snart farvel og gik. Mikkel havde ingen steder at gå hen. Han lagde sig ind i krogen på kirkegården, det var lyst nok. Just som solen brød ind over byen,
sovnede han hen. Mikkel synger. Graveren kom op på kirkegården ved middagstid og så det lange ubevægelige legeme derhenne i ukrudtet. Han gik derhen i den tro, at det var en død, men manden sov kun, øjenlågene sidrede lige mod solen. Mikkel drømte, at han steg op ad et stort stejlt bjerg. Han vadede alendybt i den løse sne. Men da han var kommet næsten op på toppen, satte han sig ned. Nu kunne han ikke mere. Højt over hans hoved gik stien skråt ned til venstre. For at komme blot dette stykke højere op, måtte han en lang omvej, helt rundt om bjerget. Han havde opgivet det. Han sad plantet med begge benene i sneen, og det var forbi. Stien ovenover ham stod i en brand af snefå. Al bjergets frostfine sne var oprørt til bunden. Ned langs stien kom en lang række unge piger i sorte kåber, og mens de under megen grusom munterhed fægtede sig frem i de stejlende snehvirvler, fløj kåberne nu og da til side. Deres legemer var ganske skoldrøde af kulde. De blev ved at komme ned fra bjerget i en uendelig lang række. Nogle smilede, andre lå. Alle lignede de Susanna, og dog var ingen af dem hende. Da Mikkel vågnede hen på eftermiddagen, huskede han drømmen tydeligt og foruroligedes af den. Det bærer som for, at han aldrig skulle komme Susanna nærmere, skønt han følte, at hun var hans skæbne. Mig vil det nok gå galt, tænkte han fuld af bange anelser. Der hang ulykke over ham, og dog havde han spået sig selv større lyksalighed end de fleste andre mennesker. Og pludselig faldt det på ham som et dunkelt sørgeligt fremsyn, at han ville komme til at dø for egen hånd. Stjerne. Ikke langt fra Stejlebakken uden for Vesterport lå Rakkerkuglen. Nu i sommertiden stod den menstid fuld af tåge, så man ikke kunne se ådslerne dernede. Ved den kant, der lå nærmest vejen, havde rakkeren rejst en stadie med hovedskallen af en hest for at vise folk fra at falde derned. Mikkel gik tit forbi. Han opholdt sig helst på kirkegården eller ved rettersted, hvor han kunne være i fred for folk. Lidt efter lidt kom Mikkel til at føle en besynderlig venlighed for hestehovedet der på stagen. Det var, som vidste han noget til fælles med det døde, afmægtige hovedben. Kraniet gabede vidt som en stadig, lydløs vransken fra helvede, øjenhulerne gloede. Tændernes blottelse manede om den evige varme hos Satan, selv næsen ville den stikke med i sin benede ondskab. Men Mikkel var hemmelig til vens med den. En aften traf Mikkel rakkeren i færd med at flå en selvdød helmis. Han gav sig i snak med ham, men Jerk ville længe ikke tage notits af ham. Det var en ordknap mand, Jerk. Et lille stykke henne havde han sin hytte. Men den aften spiste Mikkel hestekød ved rakkerens bord. Siden sluttede han sig til ham en sjælden gang og hjalp ham ved bestillingen. Natmanden havde en vis indesluttet forstandighed i sit væsen. Mikkel regnede ham for sin ven. En dag, da de flåede skindet af en hest, blev Mikkel siddende længe med kniven i hånden i dybe tanker. Han var kommet til at huske dengang, Anders Grås hest blev syg og kunne ikke leve derhjemme på egnen. Anders Grå undte sig selv at aflive den. Han skød den en armbrødbold i stjernen, og i samme nu hugte den tænderne i sneen. Jorden tog hovedet først, og så drev kroppen bagefter, i det stivelsen gik af haserne. Ja, jorden vil nok besked, skønt den tiger stille. Vi har vor forlov en tid, og jo gladere vi er, des hellere hopper vi på den. Men alle væsener er skabt i strid med naturen, på trods af tyngden. Mennesket har endog rejst forparten fra jorden og snydt tyngden for et par ben Gud fædder de levende, for at de skal falde des alvorligere til jorden. 10 Gud og Satan er en og samme person. Men jorden. Mikkel så et hjælpeløst spædbarn ligge under sig på jorden, tænkte sig det så grandt.
Det ligger på ryggen som et foster med lemmerne foldet sammen. Men det vokser for hans øjne så hurtigt, at han ikke kan følge alle enkeltheder på en gang. Nu er det et par åbne, fornuftige øjne, der ser op på ham. Armene ligger hvide og fine langs siden. Se, hvor lange benene er blevet. Nu skygges ansigtet af sorger, der flyver smil over trækkene, sød grumhed, angst, rådvildhed. Hænderne er allerede store og brune. Bedst som han ser fra tæerne op til hovedet, svinger skægget sig som en mørk drive om underansigtet, panden vælves af smerte. Det er en moden mand nu, han ligger stille et øjeblik kun optagen af sit indre. Og der er han allerede gammel. Skægget gråner, håret går ud. Knæene rager spidse i vejret. Alt er rynker, kød visner under huden, og pludselig springer den sorte ramme ud om alderens ynk, et glimt af de gule ben, og låget gror sammen under en regn af jord. Jorden henter sine, den hvirvler dem omkuld og strikker dem indlangs på sin skal. Få kun hul et sted på dig, og dine sideben skal suppe mod jorden, du skal smække mod grunden som en stolpe, hvis rod er rådnet hen. Da Anders Grå havde skudt hesten, fik rakkeren den til behandling. Han slagtede og parterede den ude i sneen, Mikkel stod og så til. Det var en tidlig måneklar frostmorgen. Sneen lå milevidt i det åndeagtigt svage kærtelys fra vest. Langt op over bakkerne lå den hvid som spindel. Ingen kunne se, hvad der var hvidt skær og hvad der var snebbegravet land. Det var så koldt, at sneen knirkede højt under fødderne. Kulden ætsede ved fingrene som en dryppende syre. Men gennem engen krøb åen åben og sort, ulægeligt levende midt gennem den ihjelfrosne engelsk. Rakkeren vred Anders Grås hest om på ryggen og begyndte at åbne den. Blodet lå i en stor brun pøl, der smeltede sig ned i sneen. Den blegrøde frode frøs snart til is. For hver snit af kniven vældede en farve ud af den dampende hestekrop. Kød spillede i dejlige blå og røde farver. Og se, trævlerne blev ved at røre sig, fare sammen og skælve mod frostluften. De overskårne muskler krympede sig som orme i den svirpende ild. Det lange luftrør kom for en dag. Kindtænderne lå synlige som 4 linjer mystiske bogstaver. Der kom en fin lyserød hinde frem. Den var mønstret med mangfoldige blå årer, som et flodrigt land se højt oppefra. Da brystet blev åbnet, var der ligesom en hule. Store hvidblå hinder hang ned. Brunt og sort blod kom ud af småhuller i de årede vægge. Det gule fedt stod fra loft til gulv i lange lig og drivende klaser. Leveren var mere brun end alt andet brun i verden. Milten kom tilsyne blå og skimlede som natten og mælkevejen. Og der var mange flere skære farver, blå og grønne indvolde, teglstensrøde, okkergule dele. Alle Østerlands frodige, rå farver, gul som Egyptens sand, tyrkisblåt som himlen over Eufrat og Tigris, alle Orientens og Indiens ublu farver blomstrede ud midt i sneen under rakkerens skidende kniv. 8. Iversens fald. København blev mere og mere opfyldt af mennesker, alt som varmen tog til. Lensmændene var kommet med deres folk og lå i kvarter rundt om. De indkaldte bønder kom i store flokke til byen hver dag. Byen svedte af forberedelser til krigen. Således stod sagerne tilfældigvis uden stor indre nødvendighed. Hver voksne sommer bragte ifølge sin natur uro og sammenpakning med sig. Ved det lag Rokkendræer sidder bønderne hvert år på trappestenene i København, flokkevis, og hver mand sidder skinsygt på sin madpose. Store melmader fra Ringstedegnen eller fra Himmelbjerget kommer for en dag helt vinde og skæve af at være gemt så længe. Spegede flyndre fra Blåvandshuk fortæres i naboskab med røglår fra hedeegnene. Ryttere, tyskere, junkere sværmer på gaderne fra morgen til aften. Det er juni måned, den tid, da man stemler, skibene ligger rede,
Kongen indtager Sverige hvert år på denne tid. Dagen før hærens afrejse i mørkningen, Mikkel Thøgersen bukkede sig efter et flæskesværd, der var blevet smidt på gaden. Længere henne fandt han skindet af en blodpølse. Han var på vejen ind i byen i et vist ærne. Han bar en seddel på brystet, som han havde skrevet i morges. Just som Mikkel kom forbi en høj trappe, fik han et susende rik over nakken med en kæp. Det var en velklædt mand, der stod oppe uden for sin dør og trak aftenluft. Mikkel var kommet ham for nær. Et par vrede ord fulgte med. Nu, Mikkel skuttede sig. Slaget havde ramt ham på det ømme af rygbenet. Han gik et par skridt. Det var måske et godt varsel for det, han havde i sinde. Men pludselig vendte han om, greb manden deroppe i foden og rev ham voldsomt ned, så han kom til at hænge i skredet på en stavre af rigværket, gav et højt skrig og besvimede. Mikkel tog tilbens om et hjørne. Se til ham. Lød det fra den anden side gaden, der skal. Høje råb. Mikkel blev skarpt forfulgt, men han løb, og han standsede ikke, før han med et hop var over diget og inde på kirkegården. Her lagde han sig forpustet i leje mellem gravene. Det var ikke videre mørkt endnu. Mikkel tænkte foreløbig kun på det pølseskind, han havde fundet. Han tog det frem og gjorde sig tilgode med det. Mikkel havde ikke før været på kirkegården i mørke. Det var om dagen, han sov der. Han blev årvågen, efterhånden som mørket tiltog. Han så sig om og begyndte snart at skælve af ophidselse. Rask lagde han sig ned og stak hovedet i ly af det høje græs. Da han havde ligget noget, hørte han en knisende lyd. Nu stod Satan bøjet over ham og lå. Mikkel så vild i vejret, der var ingenting. Kirken ragede sort og usællig op mod himlen, utydelig som en klump fortættet mørke. Mikkel rystede af rædsel. Han satte sig op og påkaldte ufrivilligt den onde. Han bandede rasende i hede helvedes navn. Der lå gravene tavse og mætte af ondskab. Kors og sten grinede med rå fortrolighed i mørket. Alt det ildesindede, der er usynligt og som triumferende lader være at vise sig, svævede i nærheden og blæste efter Mikkel. Han bævede, han så truende frem for sig og viskede Satans navn i sin hede. Mikkel tvang sig til at se i en og samme retning i længere tid, fristet af sin dødsangst til at blotte sig og give helvede frit spil bagved. Når han nu vendte sig, stod der en led abe lydløst groet op af jorden. Han vendte sig bragt til det yderste af banghed, men der var ingenting. Tænderne klaprede i hans mund. Men den ville komme, han ville ligge under dyret og værge sig forgæves. Ingen forklaringer, ikke et ord, men dyret hæver sin lodne hånd op over hans hoved, spiler 2 fingre fra hinanden og sigter. Mikkel får tid til at tænke efter, om der dog ikke gives noget middel mod denne hadefulde magt, dette fingerpar, der sigter på hans øjne. Nej. Den onde begraver begge de strakte fingre i hans øjne. Igen. Afmægtig sidder Mikkel på sine knæ og knejser op. Den lede begraver begge fingre i hans øjne. Længe æskede Mikkel de feje magter ud, kom an. Og han var mere angst end den fortvivlede spurv, der vil forsvare sin unge foran hundenskab. Men ondskaben om ham mente at tie ham ihjel. Alle korsene stod maligt stille som en kapital af skræk og forbandelse, der er sat på rente og renters rente. Selve den mørke luft hvilede sit indhold af giftig spot om ham. Mørket gik bagfra og stak ham. Intet gav sig tilkende. Den stille grusomhed ville ikke give ham noget stødet. Ja, i djævelens skin og ben. Mikkel lagde sig ned og svor at få ro på sig. Han følte ind på brystet, om sedlen var der. Men allerede nu havde tvivlen fået overhånd.
Mikkel var af natur en hedning. Det eneste, han og hans slægt i grunden havde nemmet af religionen op gennem tiden, var ederne. Mon det betød noget det hele? Men bange var han, knuget af bævelse. Han lå de timer inden midnat og blev febersyg af skræk. Koldsveden sprak ud af ham. Dråberne faldt fra hår til hår på hans bryst. Skrækken slog sig løs i maven på ham, så han på stedet måtte føje naturen. Og tiden krøb frem. Det blev mørkere og mørkere. Stilheden tiltog. Alt forandredes umærkeligt og uigenkaldeligt som for en, der dør. Luften størknede ved den mindste lyd. Rædslen sad i luften med ansigtet rakt forstenet frem og med vidåben mund. Da de 12 slag endelig rungede oppe i tårnet, var Mikkel så syg, at han døjede med at rejse sig. Han havde slået det hele hen. Det var umuligt. Der var ingen fornuft i det. Men han ville alligevel gøre det, skønt han ikke troede på det længere. Og Mikkel listede hen til kirkedøren med sin pergamentstrimmel i hånden, hvorpå han havde skrevet forsværgelsen. Han bøjede sig ned mod nøglehullet, og for straks tilbage, ramt af en kold luftstråle under øjet. Men uden at blive længere, blæste han ind i nøglehullet og bankede 3 gange med knogen på døren, i det han nævnede alle den ondes titler og grader. Satan hyttede sig, han kom ikke. Så drog Mikkel et dybt, skamfuldt suk og skrubbede af. Stjerne, stjerne, stjerne. Det hente samme dags middag, at Otte Iversen gik gennem Pilestræde og fik Mendel Spejers datter at se. Han var optagen af sine tanker. I morgen skulle han afsted. Ane Mette, hvordan levede mon hun? Ane Mette med det dyrebare gule hår. Da så han Susanna. Han gik videre uden at fæstne sig derved. Om aftenen sad Otte Iversen ude hos sin hest. Hele hans udrustning var i orden, alt var redet. Hvad skulle han så videre tage sig til? Hjertet sad i hans hals, rolig kunne han ikke være for hjemve og længsel. Det var allerede blevet sent, men hans blod ville ikke lægge sig. Han gik ud og strejfede i gaderne. Han kom gennem Pilestræde forbi haven, hvor han havde set et glimt af en ung, sorthåret pige. Og han ruskede vredt 2 staver ud af stakittet, brækkede ind og kom som en hjort hovedkuls gennem buskene ind i gangen. Til venstre for ham lød et let skrig. Han hørte nogen flygte, en kjoles bløde buller. Da sprang han til over græs og ukrudt, sporede mere end han så, smuttede om et træ og fangede hende. Han slap øjeblikkeligt igen og lod armene synke. De stod lidt foran hinanden. Han kunne ikke se hende tydeligt, men han hørte hende ånde hurtigt. En kvist, der var blevet trykket ned, slap og gled op over Ottes ansigt med lodne kølige blade. Pludselig gjorde hun en hastig bevægelse, som for at undvige. Nej, stammede Otte sygeligt bønfaldende. Han rakte i en fart begge arme ud, ind på hver side af hende. Hvad? Hviskede hun hæst. Dirrede hun, strakte hun sig på tåspidserne. Otte så hende og kunne dog ikke skelne hende i mørket under træet. Da lagde han sin højre hånd i hendes hår, der var kold af du. Og han sukkede klagende. Tog så hånden til sig og spurgte sagte. Hvad hedder du? Susanna, svarede hun åndeløst hviskende. I samme nu satte hun til siden, tumlede mod træet, rullede bag om det og var borte. Buskene raslede stærkt, før de lukkede sig efter hende og blev ved at nikke. Og endelig var alting stille. Otte Iversen så op. Sommerhimmelen hvælvede sig over haven, de fromme stjerner funklede. Gavlenes mørke trekanter stod på hver side. Hun var borte. Otte gik langsomt, kvælende trang om hjertet ud mod gaden igen. Hver gang han rørte op i det dybe græs med foden,
følte han en svag lugt af urter og græs. Nej, 8 kunne ikke forlade haven endnu. Han gik bag om busken af gangen og kom til et hylletræ, som var huldt ind mod haven. Der havde hun gemt sig inde. 8 fandt hende, i det han famlede sig frem med udstrakte arme, hans hænder støtte mod hendes hår. Hun gav ikke en lyd, men trak hovedet helt ned i skuldrene. Hun rystede. 8 lagde sig på knæ og ville omfavne hende, men hun trykkede sig hårdnakket ind i det tætte greneværk. 8 flyttede sig efter hende på knæene og støtte mod kanten af et bord, der var derinde. Susanna, hviskede han. Susanna. Han gentog navnet og var blevet roligere. Hun sprang hurtigt op. Men han holdt hende fast med begge armene om hendes kjole og knæ. Hvem er du? Spurgte hun bævende. I stedet for at svare, lå han dæmpet, fortabt. Han mærkede varmen fra hendes legeme. Hendes kjole var ru og grov at føle på, men han blev lykkelig i begge sine hænder derved. I sin glæde rakte han armene op om hendes liv og tvang hende i knæ foran sig. Han fattede hende varsomt om håret og de hede kinder og ville dreje hendes ansigt om til sig. Han fik det også vendt, da narrede hun ham og snoede rask ansigtet den anden vej. 8 tvang igen hendes runde modstræbende hoved om, da gav hun uventet efter og fik ansigtet gemt til den modsatte side. Nej, nej, hviskede 8 henrygt. Han kom i sin gode ret. Han brugte magt og trak hende til sig, men hun stemmede både knæ og albuer imod ham. Han rikkede halsen og nåede til at kysse hende, inden hun vidste af det. Han kyssede hende endnu en gang og fik ikke andet end en lille hårdlukket mund at smage, men da strakte hun sig langsomt, godvilligt ud under ham, og han havde hende i hele hendes ydmyge længde, smal og føjelig i sin favn. 8 kyssede hende igen, og hendes mund sprang ud som en rovs med mange svulmende blade. Det løb ham harsk gennem svælget, han hummede sig sky. Endnu en gang kyssede han Susanna og mødte hendes ild, og der blev han mod i viljen. Han hældede sig dybt forstemt ind mod hylletræets kolde løv. Men Susanna lagde sit hoved på hans bryst op under hans hage. Således sad de længe. Der var stille i byen. Midnatsklokkerne faldt ind med dybe rungende slag. I morgen rejser vi, sagde herr 8. Det var der ikke noget ulykkeligt i, og det kunne ikke være derfor. 8 løftede Susannas hoved med dybe suk. Sørger du over noget? Spurgte Susanna. Hvad? Hans stemme lød som en klang. Ja, svarede han længe efter tonløst. Susanna bed og kyssede knorene på hans fingre. 8 hørte skridt på gaden og lyttede skarpt et øjeblik. De holdt op, og han glemte dem igen. Men det var Mikkel Thøgersen, der nu stod uden for hylletræet. Han var kommet og havde set hullet i stakittet. Og han blev stående på stedet, til han hørte kirkeklokken ramme et ud over den sovende by. Der kom de 2 frem, og Mikkel kendte 8 Iversen. Han så dem svøbe sig mellem buskene ind i den øde have, hvor gamle skæve stammer stod i det duftende vildnis, grundede urvæsner, der rakte grenene hid og did, som vidste de ikke, hvorhen de skulle pege i deres knoklede livsvisdom. 8 kom op af stigen til Susannas lille jomfrukammer. Hun ledte ham ved hånden. Her, hvor det frie sommernatslys faldt ind af luken, så 8, hvor hun var dejlig, mørk og hvid som natten og dagen, et solbarn fra en verden, han ikke kendte. Se, hun var skinnende hvid og skygget af gylden brunhed, som havde hun været helt solbrændt, før hun voksede til og blev hvid. Og hendes blod var som natten og dagen, vildt og uskyldig. 8 bøjede sig blændet af hendes glød. Han skræmmedes ind i sig selv og mindedes anemætte. Men jo mere dødelig sorgfuld han blev, des rigere strålede Susannas følelse, fryd og ængstelse.
Hun blev lyksalig ved denne lyssky smerte. Hun elskede ham, fordi han tav og havde øjnene fulde af fremmed fortvivlelse. 3 gange lokkede hun ham, lysende af ømhed, med sin gulbrunskyggede barm, og 3 gange veg han tilbage, som skulle han dø. Indtil han sønderknust og hemmeligt grædende tog hende i favn. Vægteren sang nede på gaden, hvor klokke er slagen 4. Langt borte blæstes der på trompet gennem det hvide morgenstille. Der tumlede 8 Iversen afsted. Uden for haven løb han lige i armene på vægteren og fik et par gnavne, lysvågne ord i ørerne. Han skyndte sig bort. Det var en tåget morgen. Hør, hestehår skrabede på stenene i de lukkede gårde. Nu begyndte de alle sammen at gøre sig i stand. Lidt lys trængte hist og her ud gennem dørsprikkerne, og der lød sagte klirrende af våben. Nu stod de inde midt på gulvet ved lys og hægtede harnisk på. 8 Iversen løb tværs på for at komme til sit kvarter. Han ville til verdens ende straks på timen, luk på hovedet ud i slag og spektakel. Han måtte syde ud af sit hjerte, hvad han havde gjort, glemme. Medens han løb, klemte han uvilkårligt øjnene hårdt i, fordi han blev ved at se hende, der havde taget så flammende kærligt imod ham. Han følte hendes hænder endnu i sit hår. Hun havde trykket hans hoved så fast mod sit bryst, og selv græd han i smug ved hendes hjerte. 8 sprang en alen lige op i luften ved tanken som ramt af en kugle. Han løb forstyrret gennem de morgentågede gader. I sin blindhed løb 8 vildt og kom ind i en snæver gyde. Han gik langsommere og faldt til at lette sin strubes kval ved at græde lige frit op af halsen. Han følte sig truet på livet af pine og satte i rend igen. Da så han et smudsigt lys i tågen, det var fra en oplyst rude i et lille fattigt hus. Og lige som et barn falder på at pille kalk af væggen i sin overvættes gråd og sorg, gik 8 Iversen hen til ruden og kiggede ind af et lille, trekantet hul, der var ved rammen. Han så en lav, uordentlig stue. Lige forstod en mand med ryggen til lænet over en stol. I stolen sad en ung kvinde, kun hendes lyserøde ærmer og hænderne var synlige. De 2 skikkelser dækkede lyset, som stod på bordet. Netop i det øjeblik, 8 skulle komme til at kigge ind af det lille hul, så han manden løfte sin højre arm på en snigende måde, og det så ud, som om han lagde den venstre hånd over panden på hende, der sad foran ham på stolen, Herre Jesus. Og der skar han med en stor rund bevægelse halsen over på kvindemennesket, der lød et kvalt gurlende kvæk. Og manden vendte kniven i hånden og plantede den i sit offers bryst, lod den sidde, og på samme tid stemmede han knæet mod stoleryggen og væltede den med den dræbte over mod bordet. Lyset slukkedes. 8 Iversen greb sig til hovedet og vendte sig stirrende som en gal ud mod gaden. Så tog han tilbens og løb, indtil han uden hue og med håret piskende efter sig nåede hjem til sit kvarter. Han stormede fuldstændig trøstesløs ind i stalden til sin hest.